Siverse. Har vi det godt? Jeg har det i hvert fald rigtig godt. Sådan nogenlunde. Jeg er begyndt i skole her i mandags. Og i morgen, der skal min dreng, min søn Joshua, i første skoledag. Så der er en masse tanker, der kører rundt og alt muligt. Men også her for nylig, her i fredags, der så jeg nemlig en film, A Quiet Place. Det er sådan en kyser og spændende film. Det sad jeg så. Og lige efter, dengang der var slut, jeg var sådan helt, min krop det var helt spændt. Og så kunne jeg bare høre, der er nogen, sådan vand, der frosser ned. Og så kunne jeg høre noget, hjælp! Og så uden at tænke mig om. Og så tog jeg bare min bukser af, og tog shorts på uden trøje, og gik op med, værktøj op til ham, der er sindssyg. Overnabo, lidt længere herovre. Og så gik jeg bare ind, og han har smadret alt sit lejlighed, alt, og så toilet, vindue, og dengang jeg kom ind, uden at tænke over, jeg gik bare ind, og prøvede at slukke det der vandhane-agtigt, fordi han har smadret sit vaske. Så gik jeg bare ind, uden at tænke over det. Så dengang jeg prøvede, i den lille toilet, han har, og så prøvede jeg at slukke det lort, fordi det kunne komme ned til mit, lejlighed også. Og så dengang jeg gik ind i den lille toilet, så prøvede jeg at slukke det. Og så kom han selv ind på den lille toilet, og lukkede selv ind i det lille rum, og tænkte på, shit, nu kommer jeg til at dø. Så min hjerne, det var helt, og tænkte, nej, det her, det skal jeg satme ikke. Og så gik jeg ud, gav den der svenske nøgle, gav den til ham, tog min værktøj og gik ned til mig selv, lukkede døren, låste døren, og så skulle jeg bare i bad. Hold kæft, det var grænseoverskridende. Jeg tænkte bare, nu skal jeg til at dø alt muligt. Og det vand, det løb måske 40 minutter. Og der kom også vandskade. Det tryppede ned fra mit køkken. Så ja, vi kalder det her afdeling 7. Bare for, der er alt muligt sindssygt her. Men det var det. Men i dag, der skal jeg spille kamp, og jeg glæder mig rigtig meget. Og vejret, det ser ud som, det skal til regn. Men jeg glæder mig. Step up in this bitch like. Så der skal være et stykke til siden, at jeg er live med musikprogrammet Propeller Hot Reason. Så det skal lige lege med. Så skrev min bror lige pludselig, at han er inde i byen og hente sin cykel, og en tag til mor bagefter. Så nu skal jeg til at gøre mig klar hurtigt, og tage tøj på, og så cykle ud til byen og mødes med ham. Så det gør jeg.
Så er det noget over til min mor. Der er skide varmt, synes jeg. Så lige op til min mor og sige hej. Så er jeg lige kommet hjem til mor. Og min bror, han er også lige kommet ind ad døren. Og mor, hun er ikke hjemme, men vi skal bare slappe af, indtil vi skal over til klubben og spille kamp senere. Så nu skal vi over til klubben nu. Der er stadigvæk 12 minutter til vi skal mødes, men vi tager det op. Så ja. Ikke sagt noget, så kan han regne og tage mål. Jeg vil kraft dem bare ind igen, når ham der han bevæger sig. Det var lidt af det ting. Det er med kammerbogen. Tønderlem er så på. Så nu er vi tilbage hjemme hos mor og skal til at spise frysepizza. Man kan ikke se en skid. Og Carl's en Tuborg Classic. Når jeg er på vej hjem, jeg er skide træt, og jeg overgår ikke til at tage cyklen, så nu tager jeg bare bussen hjem med. Der er sådan et buskort. Så ja, nu er jeg på vej hjem. Når jeg så kommer hjem, og jeg er skide træt, og det vil sige, at det er slut for i dag, for den vlog, og vi ses næste gang.